Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og vi starter ugen med den første omgang gæster her ved morgenbordet. Jeg skulle til at sige, altså normalt så er vi jo ret stolte af, hvad vi har tilbydet her ved morgenbordet, men det er jo ingenting imod der, hvor I kommer fra. Rigtig hjertelig godmorgen, og velkommen til den kendte sydfynske kok, Anders Granhøj, ny gastronomisk chef på Stella Maris. Velkommen til. Tak for det. Og så også velkommen til dig, Lea Lose. Du er administrerende direktør for Vejegruppen APS. Det er dem, der står bag Stella Maris nu. Ja, tak. Godmorgen og velkommen til begge to. Kan du ikke lige starte med lige at fortælle, hvordan det går på Stella Maris? Jo, det kan jeg godt. Altså, det går forrygende på Stella Maris med vores hotel. Er virkelig blevet kendt og blevet brugt. Altså, vi har været åbent i 4,5 år og kan se, at bookingprocenterne går den rigtige vej. Og vi har så mange udlandske gæster. Men vi vil jo godt slå et slag for vores restaurant også, som jo ligger i forlængelse af vores hotel. Så det er jo ikke, fordi du bliver nødt til at bo der for at komme og få noget god mad. Nej, nu var dronningen jo på besøg for nylig. Det skal vi tale om lidt. Men som vi lige talte om ude i regien, altså lidt pudsigt, at faktisk er der måske sådan højere kendskabsgrad til Stella Maris i Nordsjælland, end der er her på Sydfyn. Ja, præcis. Og det vil vi jo gerne gøre noget ved. Det er jo synd, at andre, og i specielt lokalmiljøet, ikke får et bedre kendskab til restauranten og til, hvad vi har at byde på. Så det vil vi gerne slå et slag for. Men nu er det jo ikke os alle sammen, der har formuer placeret i aktier eller lignende. Hvordan er prisniveauet hos jer? Altså, vi ligger i den gode ende, men altså i et prisniveau, hvor de fleste kan være med for en bedre middag. Ikke? For en treretter, så tager vi 450 for et aftenmåltid. Så jeg vil sige, for en lille mere pris, kan du få rigtig, rigtig meget. Og vi kan jo se på Sydfyn, og det ved jeg også, Anders, det er noget, du er glad for, det her med, at man kan se, at folk jo værdsætter det gode måltid mere og mere, det kan man se. Vi skal lige tale lidt mere, fordi dronningen var på besøg, og hvordan er det som ansvarlig for en organisation at få besøg af, altså der er kun en af hende i Danmark, ikke? Jo, det er kæmpestort. Det er kæmpestort. Og det var en virkelig god og flot dag, hvor alt gik som det skulle, og vi havde et virkelig stolt og glad hold, der vinkede farvel til dronningen og fik et par flotte ord med på vejen. Så det er selvfølgelig noget, som er dejligt og flot at kunne vise sådan udadtil, men indadtil er det også noget, der giver en utrolig stolthed og glæde. Jeg ved, du var forhindret på grund af arbejde og kunne ikke være der. Hvor irriteret var du over det? Ah, det var lidt ærgerligt. Det var lidt ærgerligt. Men heldigvis så har jeg en god hotelchef, der styrede slet ikke gang, så Vibeke, hun havde fuldstændig styr på den del. Så det var helt trygt. Anders, du var der jo også, men var egentlig sådan mest på besøg, for du var jo ikke startet nu rigtigt, fordi det der med at lave mad til dronningen, det har du prøvet før, det er jo ikke noget, man altså lige gør. Nej. Det er helt korrekt. Jeg var på besøg den dag. Altså den her proces omkring at lave den her middag til dronning, eller bare få besøg af hende, er jo noget, der foregår over flere måneder. Så mit mandat på menuen, det var udsolgt fra starten af. Netop fordi, at du kommunikerer med kongehuset, og det foregår jo i et år op til alle detaljer, også omkring logistikken osv. Eleverne på skolerne i Ore har været rigtig heldige de seneste stykke tid, for de har haft glæde af det. Vi andre har måttet bide det sure æbler og ikke kunne få lov at smage dine lækkerier, men det bliver der lavet om på nu, for Anders Granhøj er ny gastronomisk chef på Stella Maris. Hvad det betyder, det skal vi tale lidt om lige om lidt. Men inden da, mere end god morgenmusik, nu er klokken blevet 11 minutter over 8. Her er Charlie Puth og Kehlani. Det her er Done For Me. Godmorgen. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Lea Lose, der er administrerende direktør for Vejegruppen APS, der blandt andet jo altså har Stella Maris, og så også Anders Granhøj, der er ny gastronomisk chef. Og som vi talte om, Anders, før, så var du lige kommet på besøg der, da dronningen var der. Men nu går det i gang, og altså, du har jo lavet rigtig, rigtig meget og været rundt omkring. Det er vel især, det er præcis de der år i Frankrig, tænker jeg vel, som du skal hive med nu, ikke? Jo. Det som Stella Maris gerne vil med ansættelse af mig, som den gastronomiske profil, er netop at hive den erfaring frem fra min tid i Frankrig, som var meget koncentreret om både på små restauranter på luksushoteller og højne niveauet, fordi det var i Michelin-stjerneverdenen. Nu har vi ikke ambitioner om på Stella Maris at lave Michelin-stjerner, men vi vil gerne lave et pænt højt niveau i forhold til, det er der jo i forvejen. Jeg kommer egentlig bare for at styrke gruppen med hvad hedder det, min person og min erfaring, både som leder og som gastronomisk leder, som
som jeg gjorde det dengang. For I har jo altså et velfungerende køkken, og folk er glade, og selv dronningen var jo tilfreds med maden. Ja, præcis. Så det er Anders Galt, kan man lige, altså måske sætte det til nye højder. Men så er der også det her spændende projekt med, at Vejegruppen, som du er administrerende direktør for, udover Stiller mig, så har I jo også den her ø. Kan du ikke lige forklare om øen, og hvad det er, den kan? Jo, det kan jeg tro. Jamen, vi har den her ø, der hedder Vejeø, der ligger nede i Smålandsfarvandet, ude ved Femør Fejeø. Og det er en lille privat ø, vi har, hvor der sejler og flyver og kommer ind, og vi har hotel og restaurant derude. Men vi har også landbrug, så det er muligt at dyrke de grøntsager, vi skal bruge i vores restauranter. Vi har økologisk får, vi har vildt, vi har nogle svin. Og det bliver simpelthen også en opgave, Anders får stillet over for os, og simpelthen forbundet de to enheder stærkere sammen. Tror du, der er mange andre gastronomiske chefer i Danmark, der er misundelige på dig nu? Ja, det tror jeg. Det håber jeg. Du har ikke din egen køkkenhave, du har din egen køkkenø. Jeg har simpelthen en hel ø at disponere over. Jeg kan jo simpelthen definere, hvad jeg vil have sået i jorden, som så kommer op senere hen på året. Det er jo en gave. Og det er vel også noget af det, der bliver opgaven, det her med at få tingene til at hænge bedre sammen, så I får glæde af hinanden i gruppen? Lige nøjagtigt. Og hvad betyder det så for maden på Stella Maris, at Anders Granhøj er kommet ind som gastronomisk chef? Det skal vi tale lidt mere om her lige om lidt. Men inden der er god musik fra Sister Sisters, det her er I Don't Feel Like Dancing. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Anders Granhøj, der jo altså nu er gastronomisk chef på Stella Maris. Lea Lose, du er administrerende direktør i Vejeøgruppen APS, der jo altså blandt andet står bag Stella Maris. Og som vi talte om lige før, jamen, hvad betyder så det her med, at du er kommet til? Jamen i første omgang, så er det jo altså, kan man sige, det er ikke sådan, så det var et job, I havde slået op, vel? Nej, det var det ikke. Vi kunne godt mærke, at det begyndte at trække lidt i os for at opjustere lidt og styrke det hold, vi allerede har i restauranten. Det er superhold, vi har, men der manglede ligesom nogle få sparks. Og der var vi så heldige, at Anders og vi kom i kontakt og ligesom lidt udviklede, talte sammen og tog den derfra. Så den har ikke været opslået stillingen. Og man siger jo, don't fix it if it ain't broken. Og det går jo godt på Stella Maris. Ideen med det nordiske køkken med touch bliver ført videre med det flere franske rødder. Noget af det, du kan, det er vel at tage altså, det rigtige franske håndværk og bringe til bordet. Jamen det er det, jeg er kraftigt uddannet i og trænet i min franske periode på de 6 år. Og det er jo også det, at vi rigtig gerne vil på Stella Maris. Det gode er, jeg skal jo ikke ud og lære nogen at lave mad. Der er jo et fantastisk hold i forvejen. Det, jeg i virkeligheden skal, det er at trække en meget kraftigere rød tråd i, hvad er madstilen på Stella Maris, så vi ikke stikker af til højre eller til venstre en gang imellem. Og det er det gode, ærlige måltid. Fantastiske råvarer og nogle franske rødder i de teknikker, vi bruger, så når vi det mål, vi gerne vil. Og i alle brancher, der er netværk jo vigtigt, men jeg ved specielt i jeres branche, der er det der med, at man lige kan komme på udveksling på en fransk restaurant, komme til at se måske en producent. Det er noget, der betyder noget. Rigtig meget. Og det er jo så også det netværk, jeg kommer med i forhold til, at jeg kan, at de kokke, der er, kan blive sendt en tur til Frankrig, København eller Stockholm for eksempel. For, hvad skal vi kalde det? Inspirationsture, ikke? Lige nøjagtigt. Altså en form for uddannelse, ikke? Men ikke, hvad skal vi sige, det er ikke en uddannelsesform, som et skoletilbud eller så videre. For meget det betyder, at altså, i jeres valg, Anders, at Anders selvfølgelig har den her profil, hvor han kender det franske køkken, har haft stor succes på Michelin-restauranter, men jo også er ægte sydfynbo. Ja, det betyder rigtig meget for os, at Anders har de rigtige kompetencer, som er et match med den stil, vi har, og det håndværk, vi gerne vil have vist frem. Det har også været rigtig vigtigt for os at finde en, som passer ind sammen med det nuværende team, og der ser vi især Anders' personlighed er et virkelig fint match. Og sidst selvfølgelig hele med, vi vil godt være mere kendt her på Fyn. Ikke? Vi vil virkelig gerne se nogle flere Svendborg-gæser komme ned og bruge vores restaurant, når der er noget, der skal fejres eller et godt aftenmåltid. Så det betyder også noget, at det er en, som er et profil, en, som kender Anders i forvejen, og som ikke bliver skræmt af, hvad stikker nu helt af ned på Stella Maris? Ikke? Det er lidt trygt og kendt. Jeg skulle til at sige, fordi det fortsætter stilen. Det er ikke sådan noget, det bliver ikke sådan noget skum og tisse med lige pludselig det hele, ikke? Vel? Nej, overhovedet ikke. Altså, vi skal ikke lave nogen på Sydfyn. Det lyder rigtig dejligt og solidt, og man er altså inviteret, det er på Stella Maris, som du sagde, jamen så kan man altså komme afsted for noget, der selvfølgelig er dyrere end en pizza, men med noget, hvor alle kan være med. Præcis. Tusind tak, fordi I kom, og tillykke med jobbet, Anders, og held og lykke. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.